tilbudspatrulje klar til at rykke ud i butikkerne med skjult kamera. De skal afsløre udsalgsfiduser. Imens så vil jeg spørge jer seere, hvordan I opfatter udsalgsavisernes mystiske udtryk. Hvor lav skal en pris være, for at de går amok? 70%. Ej, 50%. 50%, jo. Ja. En vanvittig pris, så skal vi op på de 70%, så er det vanvittigt. Okay. 70-80. Men som vi skal se om lidt, så kan butikkerne langt fra leve op til løfterne om store besparelser. Jamen, så føler man jo så snydt jo. Altså, længere er den jo ikke. Altså, Hvis du nu opdagede, at en butik gjorde det igen og igen, kunne det så få dig til simpelthen at droppe og købe ind her? det kunne det sagtens, ja. Og jeg kunne også finde på at gå ind og brokke mig over det. Det kunne jeg sagtens. Ja, dommen den er helt klar hos dem, vi snakker med her i butikscenteret. Butikkerne, de skal overholde de gyldne løfter fra tilbudsskiltene. Men gør de nu også det? Kontants første stop for tilbudspatruljen, det er en af landets allerstørste møbelkæder.